under Hvidtjørnen. Troldepus lå i græsset ved siden af troldhøjen og sparkede med benene lige op i det klare solskin. Blæsten susede i træernes kroner, og alle fuglene sang, så luften var fyldt med musik. De var alle sammen glade, fordi det var forår, og fordi deres æg snart skulle blive til unger. Pus var også i vældigt humør. Snart pippede han som en musvit, snart kvirrede han som en bogfinke, så fløjtede han som en stær og trillede som en drossel. Men pludselig fik han lyst til at skære sig en rigtig fløjte af en pilegren. Måske skulle han også lave en til Pussy Trollunge. Hun var så glad for legetøj. Han nåede lige at få rejst sig op, da et lille rødbrun dyr kom hoppende mellem højens lånbuske, og med et spring satte sig op på Trollepus' ene skulder. Sikke spektakel, du ligger og laver, knækkede Rødtop, og viskede Pus om næsen med sin lange buskede hale. Nøs Pus. Men så greb han Rødtop i halen, svingede ham rundt over hovedet i en stor bue og kastede ham lige ud i luften. Rødtop landede med et henrykt vin i toppen af en hasselbusk, og der sad han så og gyngede frem og tilbage, inden han svippede ned på jorden, og et øjeblik efter sad han igen på skulderen af Trollepus. Lad være med at kilde, sagde Pus. Ja, jeg vil, lå Rødtop. Jeg kommer for at spørge dig, om du er med ud i mosen i dag. Du har lovet, at vi skal sejle derud sammen. Jamen, så sejler vi, sagde Pus. Der vokser en masse pilebuske langs åen, så kan jeg lave fløjterne derude. De legede at tage fat hele vejen ned til bækken, hvor Pus havde sit bakskib liggende. Hurtigt kastede de los og sejlede afsted med strømmen. Pus styrede, og Rødtop sad op i masten og holdt udkig. Pludselig hørte de en vældig skrigen og skrålen inde fra den store skoveng. De lyttede ivrigt begge to. Rødtops ører blev næsten dobbelt så lange som til daglig, og hans knurhår strittede til alle sider. Pus styrede ind til bredden og fortøjede bakskibet til en busk, der hang helt ud over vandet. Vi må ind og se, hvad der er i vejen. Kom her, Rødtop! Det var Rødtop svært ivrig efter. Han var altid nysgerrig og kunne godt lide, når der var sjov i gaden. Vips, så sad han på skulderen af Trollepus, som nu svingede en lille ønskestav i luften, og i samme sekund stod de begge to ved kanten af skovengen. Rødtop susede til hver sit træ for bedre at se, mens Trollepus straks løb hen mod en hvid tjørn, der stod ude på engen. Han havde stukket en lille hvid pind i munden, og den gjorde ham usynlig for alle andre end lige netop trolde. Sikken dog et spektakel, de kraver lavede. Deres kampråb overdøvede alt andet, mon det var Uhahu, den store hornugle, der havde været ude i dagslyset. Så fik den altid et vældig slæng af kraver efter sig. Om natten så var de bange for Uhahu, men i klart dagslys, og når de var i flok og følge, følte de sig sikre, og så hævnede de sig. Nu var Pus nået helt hen til Hvidtjørnen. Kraverne sværmede omkring den, både i luften og på jorden. Skaden skræt sad øverst op i toppen og vippede med sin lange hale, mens solsorter og spurve skreg om kamp. Mon Uhahu havde gemt sig inde i tjørnen. Kraverne hoppede hele tiden ud og ind over de tætte buske med stridende nakkefjer og skreg og kragede. Pus lagde sig på maven og kryb derind. Næh, det var ikke Uhahu, men en stor hvid fugl, som Pus aldrig havde set i skoven før. Den sad i et hul mellem to rødder, og den huggede tappert fra sig med lang syle spidst næb, når kragerne angreb. Pus tog den hvide pind ud af munden, så kragerne pludselig kunne se ham. De nærmeste satte sig på halen af forbavselse. Hvorfor var I løs på den sølle fyr der? Spurgte han. Har jeres anfører Krigra befalet det? Nej, Krigra er ud over markerne, men den videre har ikke noget at gøre her. Den er fremmed, og så skal den kanøfles, skreg kraven i munden på hinanden. Vrøvl, sagde Pus. Jeg har netop lyst til at tale med en fremmed. Det kan man lære noget af, men det forstår I skrighalse ikke. Har den hvide fugl stjålet jeres æg? Kraven rystede på hovedet. Stik så af og skam jer lidt, skændte Pus. Kraverne hoppede ud på engen og fortalte de andre, hvad Pus havde sagt. Der blev en vældig krakraren og skræbben op. Men det varede ikke længe, før de alle forsvandt, for de kendte Trollepus og havde ikke lyst til at blive uvenner med ham. Skrat og de andre fugle stak også af, da de opdagede, at der ikke var mere sjov. Hvem er du?
spurgte Pus den hvide fugl, som stadig klemte sig ind i sit hul, med næbe klar til hug. Jeg hedder Strejf, og jeg er en terne. Også er der mange af, men jeg er en af splitterne. Vi er de største af alle terner, og vi regner os selv for at være de fineste. Ja, den kender jeg, lå Pus. Sådan har de fleste. Hvordan er du kommet her? Jeg er på vej op til mit sommerhjem for at lægge æg og for at ruge mine unger ud. Bare jeg nu når det. For 2 dage siden, da det stormede, fløj jeg mod en mængde snore, der var spændt ud mellem høje stænger, og der fik jeg ødelagt min vinge. Den skal jeg nok se på, når vi kommer ud. Hvor længe har du siddet der? Ikke ret længe. Jeg gik og gik, men mine ben duer ikke til at gå på. Det kan du nok se. De er lavet til at svømme med. Så jeg håbede at finde ud til stranden. Det er der, jeg hører hjemme, men så kom de her sorte asner farerne, og jeg måtte redde livet ved at krybe herind. Tak for, at du hjalp mig. Hvem er du forresten? Jeg er Troldepus, og alle dyr skal om og lystre mig. Lad mig da se på din vinge. Strejf kryb frem af hullet med vingene slæbende efter sig. Pus følte forsigtigt på den og kunne mærke, at den ikke var brækket. Ah, den er kun gået af led. Det skal min mor nok ordne, lovede han og bare Strejf ud på engen. Kommer det snart, skreg Rødtop over fra skovkanten. Nej, vi må desværre vente til senere med den der tur, svarede Pus. Nu sker der noget, men vær ikke bange, sagde han til Strejf. Og i det samme svingede han ønskestaven og ønskede sig hjem til Troldhøjen. Hallo! Hvad er det for et vildt gespenst? Skreg Troldemor, som var alene hjemme. Trollefar havde taget Pus i Trollunge med ud for at samle den allerførste forårshånding. Han var nemlig en stor slikmund. Ja, det er Strejf, forklarede Pus. Hun siger, at hun er terne, en er splitterne oven i købet. Vil du ikke nok ordne hendes vinge? Nej, lad gå. Selvom hun ikke hører til her i skoven. Det kan man da tydeligt se på de der tossede fødder. Fortæl du heller lidt om, hvordan det land ser ud, hvor du hører hjemme, så mærker du måske ikke så meget til, at jeg tager lidt hårdt på vingen. Strejf var kommet sig efter forskrækkelsen over pludselig at være i en stue nede i jorden. Han var ellers pænt. Væggene var af kampesten med grønt kønt mos, og i loftet hang forgyldte grankogler og lyste som små sole. Og troldemor så rar ud, syntes Strejf. Og så begyndte hun at fortælle. Jeg kommer helt nede fra Afrika. Fra Afrika, råbte Pus. Jeg var engang i zoologisk have og talte med løven og aberne og en mængde andre dyr. Og de var også fra Afrika. Ja, rigtigt, sagde Strejf. Ja, det er et dejligt land. Der er nemlig altid varmt, men om sommeren er der alligevel bedst her i jeres land. Særligt oppe på min ø. Den er ganske lille, ikke engang så stor som den eng, hvor du hentede mig. Den er kun nogle store sten med sand og tang imellem, men bølgerne har skyllet op, så der kan vokse lidt græs og marehalm, men det er en dejlig plet med hav omkring til alle sider, hvor vi fisker småsild og han lægger mad. Ja, jeg kender slet ikke havet, sagde Pus. Ikke sådan rigtigt. Åh, havet er det dejligste i verden. Jeg forstår slet ikke, at I kan trække vejret her med alle de træer. Nej, hos os er der lys og luft. Åh, gid jeg bare deroppe. Krige kan jeg sikkert ikke begribe, hvorfor jeg ikke kommer. Jeg er krige af min mage. Han har nok allerede fundet en redeplads. Ja, jeg kan hurtigt få dig deroppe med min ønskestav. Men din vinge kan helst være rask først, mente Pus. Ja, den er i orden, sagde troldemor, som havde smurt med den salve, som kun hun forstod at lave. Strejf baskede med de lange spidse vinger, og fløj så hurtigt rundt i stuen, at troldemor blev helt tumlumsk i hovedet af at følge hende med øjnene. Tak skal de sandelig have, sagde Strejf glad, da hun elegant landede på bordet. Det gjorde slet ikke ondt. Vil du så med op, troldepus? Pus så på sin mor, og troldemor sagde, ja, stik du bare inden far der kommer hjem, men husk, at vi holder øje med dig i den store kikkert. Og hvis du laver gale streger, bliver du straks hentet hjem. Jamen, du ved da, jeg er da altid artig, lå Pus. Farvel, mor, og hils far og Pussy. Kom så, Strejf. Hos Strejf og Krige. De smuttede sammen ud af højen.
Streif satte sig på skulderen af Troldepus, som straks svingede sin stav og ønskede sig op på Terneøen. Huhej! Det gik afsted over trætoppen i et sus, og selv Streif var ved at blive svimmel, og hun var dog ellers vant til at komme hurtigt gennem luften. Marker og huse og skove, og byen gled frem under dem og forsvandt igen. Nu kan jeg lugte havet, skreg Streif ind i øret på Pus. Han snusede kraftigt ind, men han kunne ikke mærke nogen forskel. Se der, skreg Streif igen og pegede frem efter med vingen. Pus nikkede. Han havde tit set havet op fra luften. Det lignede en stor blågrå flade og så ikke særlig spændende ud. Og vi er der om et øjeblik, råbte Streif op, hisset og hoppede rundt på Pus' skulder og iver. Se, der er fyret. Hvad for en fyr? Spurgte Pus. Fyrtårnet, selvfølgelig, nåede Streif lige at sige, og Pus så i et glimt en plet grøn jord med huse og have og et højt tårn, inden de landede på en anden lille ø. Det var dog noget af det mærkeligste, Pus havde oplevet. Det var som at komme til en helt anden verden. Vand og sand og store sten og luften fyldt med skarpe skrig og røde næber med smæld af hvide vinger. Det susede om ørerne, så han blev helt forskrækket. Han havde nemlig glemt at stikke den hvide pind i munden. Au, au, hylede han, da den største af fuglene hakkede ham oven i hovedet og strejfede hans ører med den ene vinge. Ja, det er Kriæ, sagde Streif stolt. Han er min mand. Er han ikke modig? Ja, det er måske nok, men jeg troede ikke, at du havde inviteret mig hjem, for jeg skulle hakkes i små stykker, sagde Pus og følte på sit hoved med den ene hånd, mens han med den anden stak den hvide pind i munden. Hvor blev du af? Skreg Streif overrasket. Jeg er her endnu, men jeg viser mig ikke, før du får dem til at opføre sig ordentligt. Din fine ven Kriæ skal jeg nok selv tage mig af, sagde Pus og greb i det samme med begge hænder fast om Streifs mage, netop som han dykkede ned for at byde hende velkommen. Kriæ skreg og væsede og huggede vildt om sig med sit spidse næb, men Pus klemte ham fast under den ene arm, mens han tog pinden ud af munden, så igen alle kunne se ham. Tag den nu med ro. Du skal nok få lov til at slippe fri, hvis du opfører dig pænt. Min mor har lige kureret din kones vinge, så der er ingen mening i, at du hugger mit hoved i stykker, utaknemmelige bæst. Kriæ var så bange, at han ligefrem gabede af skræk. Alle de andre terner stirrede på Pus, og var for en gang skyld helt stille. Pus skyndte sig at forklare dem, hvorfor han var kommet. Ja, jeg ville gerne have lov til at se lidt på jeres land, og jeg lover jer, at jeg vil ikke gøre jer fortræd, hvis det der er jeres mening, at vi skal være venner. Nu begyndte Streif at fortælle, hvordan Pus havde hjulpet hende i skoven, og da hun var færdig, sagde Kriæ. Ja, du må undskylde, at jeg hakkede dig, men vi farer altid i hovedet på alderen ved, der nærmer sig vores ældre. Pas på, der kommer Gork og hans kone, skreg Streif pludselig, og straks var luften igen fyldt med vinger og næb og skrig, da alle ternerne lettede for at fare løs på to store morger, der kom strygende hen over redepladserne. Kan I komme væk, I rederøver, I ægle æggetype, vi skal give jer i tyvepak! Pus blev helt ør i hovedet af alt den støj. Men da de to sølvmorger var jaget væk, faldt der igen ro over ternerne. Streif havde travlt med at pusle reden i orden. Det var kun en lille fordybning mellem grus og sten. Pus lagde mærke til, at alle redderne lå sådan, og ternerne lige akkurat ikke kunne nå at hakke hinanden, når de lå og rode. Kivit til højre for Streif, og Tyvit på venstre side, de havde allerede lagt æg og var begyndt at ruge. En gang imellem kom deres mænd hjem og skubbede konerne væk fra æggene, så de selv kunne komme til at ruge, mens mutter hentede en mundfuld mad. Det var meget morsomt, men Pus ville ud og se på øen, så han sagde farvel til Streif og Kriæ. Ja, pas godt på, at du ikke træder på æggene, råbte Streif. Og det var godt, hun advarede ham, for æggene var hvide med sorte prikker og lignede fuldstændig de sten, der lå spredt rundt omkring. Ternerne hilste pænt på ham efterhånden, som han kom frem, og ikke en eneste prøvede på at hakke efter ham. Det er meget svært for dem at lade være, sagde Kriæ, som var fuld med Pus. Jamen, hvorfor er I så arige? Spurgte Pus. Åh, det er jo fordi så mange vil tage vores æg og vores unger.
De store måger er slemme nok, men rotterne er måske endda værre, og dem er der mange af. Derfor må vi holde sammen. Du så, hvordan det gik Gork før. Pas på, når du kommer til hans rede, for han hakker meget værre end jeg. Han bor henne ved de store sten der. Hans kone hedder Vræ. Så, der er han igen. Krige suser til værs med et skarpt skrig, der lød ligesom hans eget navn. Og i samme sekund var alle ternerne på vingerne. Men de kom for sent. Gork susede hen over jorden, snappede i fart en æg fra en af de yderste reder, og var borte igen med alle ternerne efter sig. Men ulykken var sket. Gork strøg hjem til sin kone, hvor han satte sig på stenen ved siden af hende og pralede af sit hæle. Ej, han er altså lidt for vigtig, sagde Pus, og fandt et stykke tynd snor frem af lommen. Han stak den hvide pind i munden og listede hen mod stenen, hvor de to store morer sad og gorkede og vrede på hinanden. Forsigtigt bandt han det ene ende af snoren om Gorks ben, og den anden om Vræs ben. Så løb han tilbage til ternerne, som igen var ved at falde til ro, og kaldte på Krige. Prøv alle sammen at fare i hovedet på de to røver, så skal du bare se løjer, sagde Pus. Nå, nej, det nytter ikke, vi kan ikke fange dem, sagde Krige. Jamen, prøv nu alligevel, sagde Pus. Ja, ja da, sagde Krige, og så lød hans kampskrig igen. Som en hvid sky gik ternerne på vingerne og for løs på de to store morer, som så meget forbavset ud. De var ikke vant til at blive angrebet hjemme ved deres rede. Ah, nu skal jeg give de små fyre en omgang, sagde Gork overlegen til sin kone. Han svang sig til værs, men da snoren strammede, strattede han til jorden igen, og rykket var så kraftigt, at Vræ også tumlede ned. Med vildt baskende vinger lå de der rodet rundt mellem stenene, mens ternerne slog ned over dem. Gork skældte, og Vræ smeltede, og nu lette de samtidig, så det virkelig lykkedes for dem at komme til værs. Men Gork ville til højre, og Vræ til venstre, så de kom ingen vegne, hvor meget de indbaskede med de store vinger, og hele tiden hakkede ternerne løs fra alle sider. Gork og Vræ begyndte at blive rigtig bange, og tænkte kun på at slippe væk, hver til sin side. Og så tumlede de til jorden igen, og nu fik snoren endda fat om en sten, så de hverken kunne komme frem eller tilbage. De væsede arigt af hinanden og hakkede efter ternerne, som stadig angreb, så fjerne røg de to. Det var nok gået helt galt for dem, hvis ikke Pus var sprunget op på en sten og havde råbt til Krige, at de skulle standse. Ternerne lystrede og hang som en hvid sky over de to ynkelige røvere, som gloede rundt med deres arige gule øjne. Ja, I kigger, lå Trollebus. Det er mig, der har bundet jer sammen for at lære jer, at I skal lade ternernes æg være i fred. Hvis I vil love det, så vil jeg slippe jer fri igen. Gork skulle lige til at skælde ud, men Vræ tænkte på sine egne tre æg, der lå bag den store sten, så hun lovede alt. Ja, hvis I glemmer det, så kommer jeg straks igen, sagde Pus, i det han gjorde Vræs ben fri. Stik hovedet og vinge, Gork. Jeg stoler ikke på dig. Og den store sølvmåge var det pænt stå med hovedet dækket, mens Pus fik sin snor af. Ternerne fløj hjem igen, mens de alle sammen pralede af, hvor mange gange de havde ramt de to frygtelige fjender. Men de glemte heller ikke at takke den kloge Trollepus, som havde hjulpet dem i kampen. Gork og Vræ stod ganske fortumlede og glattede deres fjer, da Trollepus vinkede farvel til dem alle sammen. Nu ville han ud og se sig om på øen. Loddenfut og Langøre. Inden for den lille holm, hvor ternerne boede, lå en stor sandflade, der var lige så hård og jævn og glat som gulvet hjemme i Troldhøjen. Der løb en mængde fugle, som Pus slet ikke kendte, små og store imellem hinanden. Den fineste af dem var sort og hvidbroget med knaldrødt næb og lige så røde ben. Da den fik øje på Pus, skræbbede den op, så det kunne høres over hele øen. Ja, man skulle tro, at du var i familie med skrætter hjemme i skoven, lå Pus. Det er en strandskade, skreg Strejf, som netop suste forbi med Krige i hælene. Væk var de. Ja, så ligner navnet i hvert fald, tænkte Pus.
Han kunne nu bedre lide fuglestemmerne derhjemme. Disse her skreg og vrælede den ene verden den anden, undtagen nogle små grå fyre, der trippede rundt i strandkanten og sagde bip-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 
forklarede Streif, som ære til kom forbi. Så kan puste til at løbe ud over den store flade. Nå, der er ingen fart, han fik på. Han sprang højt op i luften og virvede rundt af bare fornøjelse, akkurat som når drenge slår flikvak. Han kunne slet ikke stanse, da han kom til selve øen, som skrålede temmelig stejlt op. Her lå det store sten med en mængde brændinder imellem. Pus sprang fra den ene til den anden og kom op på toppen af øen, hvor der voksede et tæt lag af stridt og stift græs. Pus havde stadig fart på, men pludselig forsvandt hans ene ben ned i et hul, så han gik på hovedet og rullede en 3-4 omgang. I det han faldt, ramte hans hoved noget blødt og lodent, så han slet ikke slog sig. Og da Pus fik samlet sig sammen, efter trilleturen så han, at der lå et lille dyr i græsset. Det lignede fuldstændig Morten Hare derhjemme. Måske var bagbenene knap så lange som Mortens, men ellers kunne det godt have været en af Morten Hares halvvoksne unger. Mon han havde slået det helt ihjel. Pus følte på den lille fyr. Nej, hjertet dækkede der nu. Så var den levende nok. Og nu begyndte den at spille lidt med bagbenene. Nå, du er ved at vågne op igen, lå Pus. Men i samme sekund var den lille fyr på benene og forsvandt som en streg ned i det hul, Pus var snublet i. Det gik så stærkt, at sandet strintede langt bagud og ramte Pus i øjnene. Sikkert hastværk. Har du slet ikke tid til at hilse ordentligt på folk? Så hævede Pus stemmen. Kom nu herude, og lad os snakke lidt sammen. Jeg skal ikke gøre dig fortræd. Der stak først et par ører frem af hullet. Så fulgte et meget forbavset ansigt. Men hvem er du, der kan tale vores sprog? At jeg hedder Trollepus, og jeg er kommet her til ø med Ternestreg for at hilse på jer. At det var en lidt voldsom måde, du har at hilse på. Bærer I altid sådan ad, hvor du kommer fra? Nej, ikke altid. Men der plejer man heller ikke at grave huller midt på det åbne land, hvor alle folk skal færdes. Hvem er du, og hvad hedder du? Ja, jeg hedder Lodenfut og er en kanin. En kanin? Når jeg troede, du var i familie med min gode ven Morten Hare. Ja, det er jeg også. Han er min fætter. Jeg har aldrig set ham, men tip, oldemor, som bor henne ved hyldebusken, har fortalt mig om ham. Hun siger, at han er temmelig dum. Åh ja, han hører måske ikke lige frem til de allerklogeste. Men hvorfor synes din kære tip, hvor mange tipper var det nu, oldemor, at han er dum? Ja, fordi han ikke kan hitte ud af at grave sig en hule. Både han selv og hans unger må ligge under åben himmel i regn og i blæst, mens alle mulige rovdyr æder dem. Og så var det forresten 4 tipper. Ja, uha, det lyder da fælt. Ja, din tip, oldemor har vist ret. Jeg skal prøve, om jeg kan lære ham at grave en hule, når jeg kommer hjem. Har I mange fjender? Åh, ja. Vi har jo rotter, og de store måger, og troldepusser, der kommer farne gennem luften og dunker os i maven. Ja, du glemte det der ene tip, lå Lodenfod. Er du virkelig bange for en rotte? Spurgte Pus. Nej, ikke nu mere, men som helt lille der var jeg, kan du tro. Hvis du kan læse det ganske forsigtigt, så skal jeg vise dig 7-8 fætre, jeg har i hullet her på den anden side af bakken. Men du må ikke forskrække dem. Om jeg kan læse det, sagde Trollepus, og stak den hvide pind i munden. Tror du, de var opdager mig nu? Lodenfod rejste sig på bagbenen og snurrede 2 gange rundt om sig selv. Hvad, stammede han. Sådan, grinede Pus, og trak ham med de lange ører. Vis mig nu, hvor dine fætre bor. Jeg tror ikke, de bliver bange for mig. At du er altså en mærkelig fyr, sagde Lodenfod. Pludselig er du her, og så er du her ikke, og så er du her alligevel, så vidt jeg kan mærke i mine ører. Får jeg dig aldrig at se igen? Jo, sagde Pus, og tog pinden ud af munden.
men jeg vil jo nødgøre de små bange. Mig er du åbenbart ikke bange for at forskrække, sagde Løgnfod. Nå, hvordan går så noget til? Ja, se, det er min kunst. Men lad os nu komme afsted. Løgnfod sprang i forvejen, Pus fulgte efter. Han havde gjort sig usynlig, og da de nåede op over bakketoppen, kunne han se et stort hul, som var gravet ind i brinken. I det varme sand foran hullet hoppede 8 små kaninunger rundt og legede til fat. I kanten af græsset lå en gammel kanin og sov. De små smuttede rundt og morede sig dejligt, indtil den gamle pludselig slog et kraftigt slag i jorden med sine bagben. I samme sekund forsvandt ungerne, at det så ud som om 8 små garnnøgler trillede i et hul. Og det var ikke for tidligt. En stor måge slog sig ned og skreg ej, da den opdagede, at den kom for sent. Ah, det var en rigtig godt af, sagde Pus og fortalte om, hvordan han havde drillet Kork og hans kone. Løgnfod lå og så beundrende på Pus, som igen havde gjort sig usynlig. Den gamle kanin rørte sig ikke af pletten, men trykkede sig fast ned mod en tot vissen græs, som mente den, at ingen kunne få øje på den. Jeg kan godt se dig, men bliv bare liggende. Jeg er ven af Løgnfod, sagde Pus høfligt. Løgnfod fortalte sin onkel Langøre om, hvordan han havde truffet Pus, men Pus påstod, at det snarere var ham, der havde truffet Løgnfod, altså lige midt i maven endda. Onkel Langøre bankede et nyt signal, og de 8 små garnnøgler trillede frem igen og tog fat på deres leg. Ja, så er det faktisk en skam, at du ikke var her i går, sagde onkel Langøre. Så kunne du måske have reddet Snøfte og Mimre. Jamen, hvad er der sket med dem? Ja, de blev fanget af 2 ben over fra den anden ø. Uhada, slog du dem ihjel? Spurgte Løgnfod. Nej, det tror jeg ikke. De jog dem ind under den store sten hernede for at stoppe alle hullerne til undtagen et. Og så trak de dem frem og puttede dem ind under skinnet på maven, men de spredte der stadig. Og Mimre var lige ved at slippe fri igennem et hul, der var i skinnet oppe ved hovedet. Men han blev stoppet ned igen, og så sejlede 2 benene over vandet med dem. Tror du, de vil æde dem? Spurgte Pus. Ja, det vil de nok. Men Snøfte og Mimre er ikke ret store, ikke engang halvt så store som Løgnfod, så de venter nok til, de er vokset lidt til. Hinke, der bor nedenfor hyldebusken, har også engang været fanget hos 2-benene sammen med 3 andre. De 3 blev 1, men der var et lille 2-ben med langt hår, som holdt så meget af Hinke, og hun sørgede for, at han blev sejlet herover igen. Jamen, måske klarer Snøfte og Mimre det på samme måde, sagde Løgnfod. Ja, det må man jo håbe. De er det sidste af et kul på 8 søskende, så deres forældre er meget bedrøvet. Jeg kender godt dem, I kalder 2-ben, sagde Troldepus. De hedder mennesker, og de er meget kloge, men netop derfor er det sjovt at lave det løjer med dem. Så hvis Snøfte og Mimre er levende nu, så skal jeg nok hente dem hjem. Hvad siger du? Gispede Langøre forfærdet. Tør du lave løjer med 2-benene? Hvordan vil du komme over vandet? Troldepus er meget dygtig, kan du tro, sagde Løgnfod, og var stolt over at være ven med Pus. Men kan du ikke vente til i morgen? Vi kunne have det vældig sjovt hele eftermiddagen, og så kan du sove ned hos hulen hos mig i nat. Ja, nej tak, jeg skal hjem til Troldhøjen i aften, ellers kommer min far og henter mig. Så jeg må hellere skynde mig for at redde de 2 fyre. Er det på den der ø med det grå tårn, som Strejf kalder fyrtårnet? Langøre nikkede, og Pus svang sin stav i luften. Løjer med 2 ben. Pus ønskede sig op på toppen af fyrtårnet, og vip, så sad han der. Det kan nok være, der var udsigt til alle sider herfra. Han holdt fast i en stang, der ragede op fra spidsen af tårnet. Et stykke oppe sad en stor pil, som drejede rundt for vinden. Jo, det var ikke så sært, at Strejf syntes, at havet var dejligt. Det glimtede i blåt og grønt, med lyse stænk af skumtoppe, og langs kysten brusede bølgerne som en skinnende hvid kant. Og der lå kaninøen over. Hans venner, de sad nok og kiggede efter ham.
Puss rejste sig for at se ned på fyrøen. Den var græsgrøn, og rundt omkring lå gule huse med sorte tage. Der var også huse, som var lavet af grå kampesten. Men ved dem alle sammen var der små firkantede stykker jord med stengærer omkring. Og her gik nogle mennesker og havde travlt med at rode i jorden. På den anden side af øen var der også lagt stengærer om et stort stykke af vandet. Men der var ikke sat nogen låge i. Og netop nu kom en båd ind gennem åbningen. Troldepus stirrede anspændt på den. Hjemme i skoven sejlede han tit på bækken. Hans skib var kun et stykke bark, som gled med strømmen, og som krumtak og de andre dyr måtte hale afsted med, når han skulle den anden vej. Men den her båd kom fremad ved, at en mand sad og plaskede i vandet med to tykke stokke. Ja, det skulle undersøges lidt nærmere. Nå, men først skal der om at finde Snøfte og Mimre, inden det blev for sent. Der kom en lille fugl og satte sig på pilen over hans hoved. Goddag, sagde Pus. Fuglen blev så forfærdet, at den røg lige ud i luften og forsvandt. Men et øjeblik efter kom den tilbage og satte sig forsigtigt allerst øverst på toppen af stangen og kiggede på Pus med hovedet på skrå. Hvad er du for en? Kan man ikke engang have toppen af fyret i fred mere? Sagde den lille. Ja, jeg er Troldepus, og jeg kender dig godt hjemme fra skoven. Du er en gæresmutte. Ja. Ja, og jeg hedder Smut. Men hvorfor sidder du her? Ej, jeg sidder og kigger efter Mimre og Snøfte. Det er to kaniner, som er blevet fanget af menneskene. Eller to ben, kalder du dem måske. Ej, siger du bare mennesker? Jamen, kender jeg godt. Jeg har nemlig reddet imellem bukketårnene på gæret ved siden af det lille gule hus bag pilebusken. Smut pegede med den ene vinge. Der bor netop to drenge, som i går kom hjem med et par kaniner. Er de levende? Spurgte Pus spændt. Drengene eller kaninerne? Lå Smut. Nej, du skal ikke være bange. De er levende alle fire. Og du kan finde dem bag huset, hvor drengene er ved at lave et bur. Men hvordan må du komme herfra, uden at slå dig ihjel? Intet er lettere, sagde Pus. Han gjorde sig usynlig og svingede sin ønskestav. Så sad Smut alene tilbage og undrede sig. Ja, det er da den mærkeligste fyr, jeg nogensinde har set på et fyr, sagde den til sig selv. Nå, jeg må hen og se, hvad han nu laver. Smut smuttede ned og satte sig i pilebusken ved den lille gule hus. Og her skete der noget. To drenge havde travlt med at save og hamre. Ved siden af dem lå en stor rulle stoltråd. Pus sad henne på gæret, men ham kunne ingen af dem se. Det kriblede i hans fingre efter at prøve saven. Men så kom han til at tænke på Mimre og Snøfte. Ej, de skulle først reddes. Og de måtte vel være et sted i nærheden. Men hvor længe tror du det varer, inden at de kan spises? Spurgte den største af drengene. Han var lang og tynd. Det ved jeg ikke, svarede den anden, som var lille og tyk. Lad os se, hvordan de har det, sagde den tynde. Og så gik de hen til en kasse, der stod i græsset med bunden i vejret. Forsigtigt lettede de den i den ene side og stak hånden ind og trak den ud igen, hver med en sprællende kanin, som de holdt i ørerne. Aha, tænkte Pus. Nu skal vi have lidt sjov. Drengene kiggede lidt på de to små forpjuskede dyr og blev enige om, at de nok skulle fede til et par måneder. Så flyttede de kassen hen på noget frisk græs lige ved siden af, hvor de arbejdede, og puttede kaninerne ind igen. Pus listede sig hen og satte sig på kassen. Snøfte og Mimre, viskede han ind gennem et hul, hvor der engang havde siddet en knast. Han kunne høre, hvordan de ligefrem spjættede af overraskelse. I skal ikke være bange. Jeg er kommet for at hjælpe jer hjem igen. Når nu kassen om et øjeblik vælter, så skal I løbe ud gennem åbningen i stengæret. Kig ud gennem hullet her, så kan I se den. Ja, viskede de ivrigt. Udenfor står der en hel mængde brændnælder, og
og der skal I gemme jer, til I hører mig kalde. Måske kan I ikke se mig, men I skal bare løbe efter lyden. Så skal I snart være hjemme igen. Ja, tak. Men hvem er du? Ja, det er lige meget. Vent nu bare og vær ganske rolig. Pus vendte sig om mod drengene, som var færdige med at save stængerne til. Nu begyndte de at sømme dem sammen for at få lavet et bur. Pus stillede sig lige imellem dem, og da den tykke tog nyt søm og løftede hammeren, gav Pus hans arm et skub, så han i stedet for at ramme sømmet, knaldede løs på sine egne fingre. Åh! Vrælede han, og tabte både hammer og søm, mens han suttede på sin pegefinger. Du er da et værre klods, grinede den tynde. Det var dig, der skubbede, væsede den tykke. Nej, jeg har ikke rørt dig. Nej, se, sådan her skal man ramme. Tju, bang. Og så ramte han sin egen tommelfinger. Åh, vrælede han. Meget højere end den tykke. Du er da et værre klods, grinede den tykke. Det var dig, der skubbede, væsede den tynde. Ah, jeg er ikke rørt, der holder op med det skrål. Ah, vi må se at blive færdige. Så hamrede de meget forsigtigt videre, mens de hele tiden skuglede efter hinanden, for de var begge to sikre på, at den anden havde skubbet. Pus tog et søm i hver hånd, og da de et øjeblik begge to kiggede på deres arbejde, stak han dem i buksebagen et ganske let stik, men nok til at få dem begge to til at smide hammerne og fare op og klo rasende på hinanden. Lad være med det, pjat! Jeg skal lære dig at stikke, skreg de. I det samme skubbede Pus den tykke hen mod den tynde, som selvfølgelig troede, at han ville slås. Og så var slagsmålet i fuld gang. De trimlede rundt i græsset, og Pus sørgede hele tiden for at trille dem hen mod kassen, hvor Mimre og Snøfte sad med store forfærdede øjne og stirrede ud af hver sit knasthul. Bums! Der væltede kassen. Men Snøfte og Mimre var så bange, at de slet ikke turde røre sig, før Pus råbte, løb! Løb! Råbte han ind i ørerne på dem, altså på kaninsprog selvfølgelig, så det forstod drengene ikke. Men pludselig opdagede den tynde, hvad der var sket. Kaniner stikker af! Kaniner stikker af! Vrælede han og sprang op. Han benede efter de to flygtninge, men Pus stak en kæp mellem benene på ham, så han gik på næsen, og den tykke, der var i fuld fart bagefter, faldt ovenpå ham med et bump. De havde ikke engang tid til at skændes. Op igen og afsted. Hvor vil de af? Hvor vil de af? Råbte den tykke. Ind i brændælderne! Inde i brændælderne! Skreg den tynde og slog løs med en kæp, han var faldet over. Mimre og snøfte! Kaldte Pus et stykke borte. Og de to små fyre sprang afsted. Der er de! Efter dem! Efter dem! Skreg drengene. Og den vilde jagt gik over øen. To andre drenge og en pige kom til med friske kræfter, så Mimre og Snøfte måtte ordentligt bruge benene. Pus førte dem ud af ind mellem de største sten og igennem det værste småkrat af vilde roser. Børnene skreg og råbte, og til sidst fik de jaget kaninerne ud på den yderste spids af øen. Ja, her kan de ikke komme tilbage fra. De kan ikke komme væk herfra, skreg den tynde. Nej, nu har vi dem, råbte den tykke. Måske, lå Pus, og smuttede hen til de to små forskræmte stakler, som sad bag en stor sten. Bliv ikke bange, sagde han, og gjorde sig synlig for dem. Hop her ind under min trøje, så skal I se løjer. Snøfte og Mimre var meget bange, men de var endnu mere red for drengene, som stadig kom nærmere. Hurtigt borede de sig ind under Pus trøje, pinden i munden på Pus, og så et sving med ønskestaven. Og nu hørtes kun mågeskrig og terneskrig i stedet for drengenes hyl. Onkel Langøre lå stadig på sin plads, og Loddenfod kom straks springende. Mimre stak forsigtigt næsen frem, og et øjeblik efter var Snøfte der også. Loddenfod var lige ved at dø af grin over at se de to ansigter. Øjnene var store og kuglerunde. Og mimrede og snøftede.
Velkommen hjem, sagde Langøre. Jamen, er vi hjemme? Snøftede Snøfte. Jamen, det er vi, mimrede Mimmer. Og så sprang de afsted over græsset og forsvandt ind i brækken et stykke henne, uden så meget som at sige tak. Men det varede ikke længe, før de kom tilbage sammen med deres far og mor, og en hel flok af onkler og tanter og kusiner. Hele øen blev trummet sammen for at høre om deres vidunderlige redning. Strejf og Krige kom flyvende og satte sig på skuldrene af Pus for at vise, at de var hans særlig gode venner. Måger og terner og strandskader og strandløbere holdt sig svævende over stedet for at lytte, og det morede dem vældig at høre, hvordan tobenene var blevet taget ved næsen. Mimre og Snøfte sad midt i det hele og følte sig som helte, og alle de andre kaniner var misundelige over, at det ikke var dem, der havde fået en så spændende tur til udlandet. Gork og Vræ var de eneste, der fornærmet holdt sig borte. De benyttede lejligheden til at guffe en halv snes terneæg i sig, men det opdagede man først bagefter, og da havde Pus for længe siden sagt farvel til sine venner og var smuttet over til Fyrøen, for der var mange ting endnu, der skulle undersøges inden aften. På postbåden. Pus havde sat sig op på fyrtårnet igen. Derfra kunne han så rart holde øje med hele øen. De fem børn gik stadig og rodede rundt efter Mimre og Snøfte ude mellem stenene. De kunne ikke begribe, hvor kaninerne havde gemt sig. De kan jo hverken svømme eller flyve, sagde den tynde. Ja, det må være gået til med trolleri, mente den tykke. Det lå de alle sammen af, og Pus lå med. Han havde ønsket sig ned på en sten lige midt imellem dem. Der kommer postbåden. Vil I med til havnen? Råbte pigen og pegede ud over vandet. Straks var trolleriet med de forsvundne kaniner glemt, og børnene løb ned mod den bro, hvor båden lå. Postbåden, sagde Pus til sig selv. Det må være noget meget spændende, når det kan få dem til at glemme min mors Snøfte. Han kravlede op på de allerstørste sten og skyggede med hånden for solen. Et lille skib kom tumlende gennem bølgerne, men det var endnu langt borte. Ja, der må jeg ud, tænkte Pus. Han greb staven og ønskede sig op i toppen af den høje mast. Men oha, her galt det skal om at holde fast. Masten svingede fra den ene side til den anden i store buer, og Pus blev helt underlig i maven. Han lod sig hurtigt glide ned på dækket, men her var heller ikke rart at være, for vandet sprøjtede ind hver gang en bølge slog mod båden. Heldigvis var der et lille hus henne i bagenden af skibet, og Pus skyndte sig at smutte ind ad den åbne dør. Her var læ for skumsprøjtet og dejligt lunt. Der stod en mand og kiggede ud gennem vinduet og drejede på et hjul. Ah, det var nok ham, der styrede båden. Der sad også to damer derinde. Men den ene af dem så så mærkelig ud. Hun var helt gul og grøn i ansigtet og havde en spand stående foran sig. Buha, har lugtet heller ikke rart. For henne ved siden af manden med hjulet var der et hul i gulvet, og dernede kom lugten fra. Pus krøb på maven derhen og kiggede forsigtigt ned. Han blev helt forskrækket ved at se et stort uhyre af jern og stå og snøfte og pruste og fare op og ned med mærkelige stænger og snurre rundt med et stort hjul. Det lugtede meget værre, end når troldefar røg geder og ramster hjemme i hulen. Pus rejste op igen og klamrede sig til bænken. Hvordan var det dog, hans mave skabede sig? Det var som om den hele tiden ville opad, når resten af kroppen fulgte med båden ned, og den ville nedad, når båden blev løftet op. Han var sikker på, at han var lige så gul og grøn i ansigtet som damen. Det var vist bedst at komme ud i en frisk luft, selvom man blev lidt våd. Åh, ja, det var dejligt. Men så opdagede han, at man kunne kravle ned midt i skibet. Lugen var ikke lukket helt til. Han klemte sig hurtigt gennem sprækken og forsvandt ned i et lille lastrum. Her var slet ingen mennesker. Men Pus kunne høre Ose Peter en larme fra rummet bagved. Men her kunne det ikke lugtes. Rundt om på gulvet stod en hel del kasser fyldt med poser og pakker. Det så meget spændende ud. Og Pus gav sig selvfølgelig til at
rodet i den nærmeste kasse. Allerøverst lå en flad plade svøbt ind i papir, der glinsede som sølv. Pus pillede ved pakken og snusede til den. Det lugtede dejligt. I en fart blev sølvpapiret revet i stykker, og Pus satte tænderne i den brune plade. Aldrig havde han smagt så dejlig mad. Og 1, 2, 3 var det hele væk. Men Pus var mere sulten, og han rodede hele kassen igennem for at finde flere plader. For nemheds skyld væltede han det hele ud på gulvet, men der var ikke flere. Så fik han den næste kasse frem og hældte pakker og poser og kræmmerhuse og papæsker ud mellem alt det andet, uden at finde, hvad han søgte. Først allernederst i den allersidste kasse lå der en dejlig stor plade. Han snappede Pus og skulle netop til at tage en mumfuld, da han lagde mærke til, at båden ikke gyngede så meget mere. Nu kunne han også høre stemmer. Nå, de var nok kommet ind i det, børnene kaldte havnen. Oha, her ser ikke godt ud, tænkte han. Og i en fart fyldte han pakker og poser og hele redeligheden tilbage i kasserne og nåede lige at blive færdig, da lugen blev åbnet med et bums. Hurtigt sprang han om bag en stor dunk og fik den hvide pind rodet frem. Han havde jo stukket den i lommen, mens han spiste. En mand sprang ned i lastrummet og begyndte at lange kasserne op. Men for hver kasse, der råbte han mærkelige ord. Sørensen, fyrmesteren, Thomsen, Hansen. Pus kunne nok regne ud, at det måtte være navnene på menneskene, for hver gang kom der en og tog kassen med sig og satte den på et ordentligt køretøj med kun et hjul og 2 lange stænger, der ragede den anden vej. Der var en snakken og råben og lægen, så Pus blev helt ør i hovedet. Han var kravlet op på taget af det hus, hvor manden havde stået og styret. Her kunne ingen komme til at træde på ham, og han kunne se alt, hvad der skete. Snart var båden og broen tom. Mændene og drengene trillede op over øen med de mærkelige køretøjer. Pus ville gerne have prøvet en tur, men han var lidt træt og søvnig efter alle sine oplevelser, og et øjeblik efter sov han trygt. Det varede dog ikke længe, før han blev vækket af en kvindestemme, der skældte og smeltede, akkurat som når troldemor derhjemme var utilfreds med Pus eller troldefar. Hvad er det for vare, du kommer med? Jeg havde bestilt en stor flæskesteg, og så er der kun et par bajerske pølser, og alt det andet er også galt. Manden på postbåden rystede på hovedet og sagde, at det forstod han ikke. Men i det samme kom alle konerne farende ud af alle husene og galopperede ned mod broen. De svingede alle sammen med et eller andet pakke, og de så meget lidt rare ud i ansigterne. Det er vist godt, at jeg har min hvide pind, lå Pus. Han havde helt ondt af manden dernede, for koner rev i ham fra alle sider og ville have forklaring på, hvad der var for noget roderi med kasserne. Hør her, postfører. Jeg havde bestilt flødeskum, skreg den ene. Og jeg har ingen brød fået, skreg en anden. Jeg har slet ikke fået andet end brød og et glas sinup, som jeg ikke har bestilt, skreg en tredje. Nå, det er nok min sinup, men hvor så mine pølser, skreg den fjerde. Ja, dem har jeg, sagde den dame, der var kommet først. Men hvor er min flæskesteg? Her har du flæsket, grinede en mand, som netop var kommet til. Han hængte en stor pakke ned i favnen på hende. Den lå i vores kasse. I skal se, det er nok alt sammen. Postføreren har bare rodet lidt rundt i det. Postføreren stod og kløede sig under kasketten. Den kan jeg ikke greje, sagde han. Nok har det vippet lidt på turen, men at sagerne ligefrem skulle hoppe fra den ene kasse over i den anden. Nej, den hopper jeg ikke på. Det må være trolleri. Du er en klog mand, sagde Troldepus. Men det var der ingen, der hørte, for konerne snakkede stadigvæk i munden på hinanden. Nu var de ikke vrede mere, men lå og morrede sig. Så fulgtes de op ad alle sammen, og Pus kunne se, hvordan de løb fra det ene hus til det andet og byttede pakker. Det tog lang tid, for der skulle snakkes hver sted. Pus faldt i søvn igen på sit tag, men det var et uroligt sted, han havde valgt. Bang, fut og tøf, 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 sagde lige ved siden af ham. Og en sort, fed, stinkende røg fik ham til at nyse, så den hvide pind fløj ud. Heldigvis kunne ingen se ham,
for han lå inde i et stort redningsbælte. Han fik i en fart pinden på plads og sprang ned på dækket. Postbåden var ved at sejle. Husk nu at få den chokolade med næste gang, for den var der i hvert fald ikke, råbte en af konerne. Postføreren nikkede, og det gjorde Pus også. Nå, så det hed chokolade. Jamen, så var det måske ingen dårlig idé at hjælpe postføreren hver dag. Han hældte den store plade frem og skulle lige til at tage en mundfuld. Men i det samme nåede båden ud for havnen, og den væltede sig helt over på den ene side og rullede langsomt helt over på den anden side, og så tilbage igen. Bag. Det ville vist blive svært at holde på den hvide pind og på chokoladen. Hurtigt ønskede han sig tilbage til broen, som allerede var tom for mennesker. I grunden skulle han have undersøgt de små både nærmere, men i øjeblikket havde han mest lyst til at blive på landjorden. Det store horn. Der gik en bred sti fra broen tværs over den lille ø. Troldepus fulgte den sti, og den førte hen forbi fyrtårnet og ned til et gråt kampestenshus. Der var ikke nogen haver omkring det, og det så slet ikke ud til, at der boede mennesker. Oppe på taget sad et meget stort horn, meget større end det barkhorn, troldefar spillede på hjemme i skoven, og det vendte åbningen ud mod havet. Troldepus svippede op på taget og stak hovedet helt ind i hornet, men han kunne ikke se ned i huset gennem det. Hvad må nu det skulle bruges til? Troldepus var jo meget nysgerrig. Han ville gerne prøve at spille på det horn. Men så var han nødt til at komme ind i huset først, for der sad en mundstykke sikkert. Han løb rundt om huset. Døren var lukket, men til sidst fandt han et vindue, som stod på klem. 1, 2, 3 var han oppe i vindueskarmen, og så ind i et stort rum, hvor der lå 2 jernuhyre på gulvet. Det lignede osepeteren i bunden af postbåden, men var meget finere, helt røde på kroppen, og alle hjul og stænger og sjove snodede tingster skinnede, som om det var det pure guld. De lå ganske stille, som om de hvilede sig. Troldepus var lidt bange for dem, for det var ikke godt at vide, hvornår de fandt på at give sig til at snurre rundt og ose og snøfte og tøffe, ligesom i postbåden. Inde i en lille stue ved siden af, var der noget, der sagde tik-tak, tik-tak. Pus listede derud. Men der var ikke noget at være bange for. Sådan en fyr havde han tit set hos menneskene. Det så morsomt ud, når den runde skive svingede frem og tilbage og sagde tik-tak. Men han ville alligevel hellere finde ud af, hvordan man skulle blæse på det store horn. Endelig opdagede han, at hornet stak ned gennem taget i et andet lille rum bag salen med jernuhyrene. Men den tynde ende af det var stukket ned i en mægtig, stor, hvid tromle af jern. På tromlen sad mærkelige håndtag og skruer. Måske kunne de få hornet til at spille. Han pillede ved dem alle sammen, og en af dem fik han drejet rundt. Men hornet gav ikke en lyd fra sig. Ah, han blev gal i hovedet. Hvad var det ved at finde sådan et flot horn, hvis man ikke kunne spille på det? Skulle han, Troldepus fra Troldhøjen, virkelig ikke kunne finde ud af det? Det manglede bare. Lige i nærheden af den store tromle sad der en kasse, som var helt fuld med hjul, med takker, ligesom dem i den store tik-tak. Men disse her stod helt stille. Pus prøvede at dreje dem rundt. Han rykkede og halede. Det ville så ikke gøre. Og til sidst blev han så arg, at han sprang op i kassen og sparkede løs på hjulene. Sikke noget skidt. Det fjollehorn kan nok slet ikke spille. Men det fik han sagt tidligt nok, for i det samme lød der et brøl. Det lød forfærdeligt. Pus tumlede ned fra kassen og faldt pladask på halen, og stenkullet var vemmelig hårdt, men i stedet for at vrille op, skreg han hurra, for nu havde han alligevel hittet ud af det. Så med lyn var han op igen, og følte sig frem med fingrene, til han fandt den knap, som han før var kommet til at sparke til. Han trykkede på den, og øjeblikkeligt vrælede hornet igen. Ej, hvor det lød uhyggeligt.
meget værre end hvis Uhahu og hele Mikkel Revs familie havde givet sig til at hyle samtidig. Han slap knappen et øjeblik, men trykkede sig løs igen. Korte hyl og lange hyl imellem hinanden. Måske kunne han finde ud af at spille en melodi, hvis han øvede så længe nok. Au. Det blev der vist ikke tid til. For nu kunne han gennem vinduet se nogle mennesker komme løbende. De kunne vist ikke lide musikken. For at sprang en mand med en fil guldtræsset kasket på hovedet. Hans jakke flagrede efter ham. Han havde en tøffel på den ene fod. Den anden var nok røget af i faren. Lige bag ham kom to andre mænd galopperende, så stærkt de var nær faldet over hinanden. Det så sjovt ud. Puslo og trykkede en hel mængde små dut meget hurtigt efter hinanden, for at sætte endnu mere fart i dem. Og det var et dejligt horn. Meget bedre end de pilefløjter, han skulle have lavet sammen med Rødtop. Nu blev døren revet op, og de tre mænd stormede ind lige hen mod kassen, hvor Pus stod. Han blev helt forskrækket, og følte, om den hvide pind sad, for den skulle. Jo, det var i orden. Og han nøjes med at hoppe over i vindueskarmen lige ved siden af. Straks tog hornet stille. Tre mænd stak hovederne sammen over kassen, men de var så forpustet, at de slet ingenting kunne sige. Bagefter løb de ud til den store hvide tromle og kiggede på en skive. Der er næsten ingen tryk på, stønnede fyrmesteren. Nej, men hvem har glemt at lukke, stammede fyrassistenten. Ja, og hvem har trykket på knappen? Pustede fyrpasseren. Det har jeg, lå Trollebus. Og så trykkede han igen. Hornet hylede jammerfuldt. Som om det ikke havde mere vejr i sig. Og det havde det heller ikke. Al luften var pustet ud af den store tromle. Vi må have startet nummer et med det samme, sagde fyrmesteren. Og vi må have skilt værket af og fundet fejlen. Heldigvis ser det ikke ud til at blive tåge foreløbig. Pus sad i vindueskarmen og nød forvirringen og travlheden. Jeg skal love for, at det horn kunne sætte fart i tingene, sagde han ved sig selv. Udenfor stod alle børnene og en del af konerne og snakkede i munden på hinanden og spurgte om, hvorfor sirenen pludselig var blevet tosset og løb løbsk. Oven i købet i helt klart vejr. Men mændene havde slet ikke tid til at svare. Snart snurrede det ene af de to røde uhyre og pustede luft ind i trommen. Mændene kom med mærkelige ting i hænderne og begyndte at skille hjulene i kassen ad. En gang imellem bøjede Pus sig frem og trykkede på knappen, for nu kunne hornet igen sige noget. Hver gang gav det et sæt i mændene, og de snakkede ivrigt om, hvad det ville kunne være i vejen, men børnene morede sig og kappede sig om, hvem der turde stå nærmest ved hornet, når det hylede. Nu havde Pus ellers fået nok af spøjen. Der var blevet meget varmt i rummet, og han længes efter en rolig sted, hvor han kunne få sig en mundfuld chokolade. Så læste han ud gennem døren og gemte sig i noget visten græs i et hul mellem to sten. Her var lunt og rart, og han skubbede sig hyggeligt til rette. Han kunne ikke rigtig forstå det, men nu følte han sig søvnig igen, og snart sov han trygt. Pus anede jo ikke, at man altid har det sådan det første par dage ved vandet, indtil man vender sig til den kraftige havluft. Hjemme igen. Han sov mange timer, og nu var det nat. Trollemor havde glemt, at hun havde givet Pus lov til at tage afsted. De havde slet ikke savnet ham, for han var så tit væk en hel dag. Først da det blev mørkt, kom Trollemor i tanke om, at han var fløjet sammen med Strejf. Men der var det for sent til, at Trollefar kunne få øje på ham. For den store natkikkert var gået i stykker. Ellers var han blevet hentet hjem for længe siden. Pus vågnede og stirrede lige op i luften. Hvad var det? Han gned øjnene og stirrede igen. Mon det var troldefar, der lavede trolleri? For det kunne da umuligt gå rigtigt til. Hen over hans hoved fejrede den ene lyskegle efter den anden. Tre hurtigt efter en anden. Så et ophold, så tre igen. Og sådan blev det ved. Pus kryb ud af hullet. Og nu var han ved at tage både næse og mund. Aldrig havde han set noget så smukt. Fyrtårnet glimtede og strålede 1000 gange stærkere og smukkere end de forgyldte kogler hjemme i højen. Han ønskede sig op på en lille sti, der var lavet udvendigt på tårnet, og stirrede betaget ind mod de store linser, der drejede rundt og rundt og sendte strålerne ud over havet,
hvor røde og grønne lys gled forbi. Det var nok for skibene. Jeg vil altså have en rusjetur på sådan en stråle, sagde Pus, og dansede rundt af bar fornøjelse. Han svingede sin stav, og straks gled han i vanvittig fart ned af en stråle ud over havet, samtidig med, at han svingede rundt. Uha! Der var alligevel uhyggeligt ude over det mørke vand, men dejligt spændende. Han ønskede sig tilbage og sprang op på en ny stråle. Denne gang kom han ikke ret langt. Med et brag støtte han sammen med en grågås, der fløj lige mod fyret. Gåsen og Pus styrtede sammen ud i mørket, men Pus havde sin stav i hånden, så han ønskede sig tilbage til fyret og tog gåsen med. Tak skal du have, sagde gåsen, da de stod oppe på omgangen. Hvis du ikke havde stanset mig, så var jeg fløjet lige mod fyret og havde brækket halsen. Jeg var helt blændet af strålen. Det er meget farligt for os gæs med det lys der. Og det glæder mig, at du slap godt fra det. Det var ellers et ordentligt bum, det gav, da vi stod sammen. Jeg skal give dig bums, kan du tro, bullerede troldefars stemme lige bag dem. Han havde slidt vældigt for at få sin nærkikkert i orden, og nu havde han endelig tag i nakken på Pus. Havde du ikke lovet at være hjemme til aften? Jo, men jeg faldt altså i søvn, og da jeg vågnede, så måtte jeg lige kigge på fyret her, forklarede Pus. Fyr mig her og fyr mig der. Kalder du det at kigge? Jeg så godt, hvordan du tossede rundt på de stråler. Lad os nu komme hjem, så skal du få halen på komedie, du landstryger. Far, vil du ikke smage en mundfuld af det her? Det er meget bedre end honning, sagde Pus og rakte et stykke chokolade frem. Troldefar brummede. Men han var jo en stor slikmund, og han havde næsten ingen honning fundet den dag, så han kunne ikke sige nej. Ikke ilde, smaskede han. Har du mere? Ja, med en hel halv plade. Men mor og Pusse Trollungen skal også med. Ja, men vi kan dele, når vi kommer hjem. Lad os skynde os lidt. Troldefar tog et godt tag i Pus og svingede sin stav. Snart var de hjemme i skoven, hvor Rødtop hele dagen havde siddet og ventet på Pus, men nu fik han lov til at smutte med ind i højen. Ja, de pilefløjer, dem henter vi i morgen, sagde Troldepus. Og så begyndte han at fortælle om alt, hvad han havde oplevet. Troldefar talte ikke mere om nogen hale, der skulle på komedie. Men chokoladen glemte han ikke. Og det varede også længe, før folkene på den lille ø glemte den dag, da der pludselig var trolleri ved alt.